Hej. Vi vil gerne lige fortælle lidt om, hvad sollys det er. Ja, det er du selvfølgelig ret i. Og først og fremmest så sollys, det er det, der leverer energi til jorden. Ja, Ja, som vi lever på. som vi lever på, og var der ingen lys, så kunne vi ikke leve. Nej. Ja, Og hvordan fungerer det hele så? Jamen, sollys, det består af nogle forskellige ting. Eller, det er forskellige ting. Der er nogle bølgelængder, det er sådan i forhold til, hvad er det, bejder, det ved jeg godt. Det er sådan i forhold til, hvis det nu er over, hvis det nu for eksempel er over 750, så er det infrarøde stråler, altså infrarøde bølgelængder. Bølgelængde, det er sådan alt efter, hvis vi kigger på det der farvespektrum, så er det alt efter, hvor mange, er det hertz, frekvensen? ja, frekvensen. Ja, det må det være. Hvad frekvensen den er. Så man kan sige, det synlige lys, vi kan se, det er det, der ligger mellem 400 og 750. Når kommer det over 750, så bliver det infrarødt, og er det før 400, så er det ultraviolet. Og infrarødt, det kan strække sig meget længere end ultraviolet, hvorimod ultraviolet, det er kraftigere. Der er mere energi i det lys. Og så bliver det sådan lilla farvemæssigt. Ja, lige præcis. Ja. Og når absorbering, eller nej. Jo, det kommer så nu, og når det så Absorbering. når lyset det ryger fra solen og ned mod jorden, så kommer det igennem ozonlaget. Og så ja, men så kan det jo for eksempel være så heldigt eller uheldigt, om man vil, at ramme en sky. Og så bliver det simpelthen så bliver strålerne reflekteret op igen, sådan, fordi skyen er hvid. Og det er så det, der gør himlen blå. ja, altså de ultraviolette stråler, så når de kan jo ikke række så langt. Og når de så rammer det der, så reflekterer de tilbage og ud over himlen, og det er derfor himlen er blå. Og så er der så nogen, der tager videre igennem, som så er UV-stråling. Stråling, som rammer jorden. Ja, lige præcis, bare lige præcis. Så hvis der er meget overskyet, så er der sgu ikke så mange UV-stråler på jorden. Sådan. Absorptionen, det er så i forhold til, det kan simpelthen være, der er støv, og der er vanddamp i luften og sådan noget. Og når lyset det så kommer ind, det så absorberer det nogle af strålerne og sådan noget. Så det bliver ikke reflekteret, det bliver bare absorberet i det her støv og sådan noget. Så det er sådan der absorption der. Men er det sådan kun støv, eller er det sådan andre? Jamen, det kun er støv eller andre. Ja. Men det er, hvad fanden er det? Det er det har jeg fuldstændig underordnet. Og jeg har skrevet ned et sted. Okay, man kan finde det. Så vi kan finde det. Det bliver også i det drivhusgasser og det der. Ja, som er lige præcis. CO2 og metangasser og vanddamp. Og det er jo så det, vi kommer videre til, med at vi skal karakterisere henholdsvis CO2, O3 og H2O i forhold til molekylernes evne til at absorbere sollys. Nu forstår jeg ikke helt, om der, fordi der står absorb med B, om det er for absorbering eller absorb med P. Men altså absorb med P, absorption, det er det der med, at når, lys det kommer ind igennem atmosfæren, så bliver det omdannet til varme. Og det skyldes altså sådan cirka 70% til der er det på grund af vanddamp i luften. Men varme det kommer ned fra jorden, men det skyldes absorption i vanddamp. Så det er sådan hvad vi sådan ligesom lige kan fortælle om det. Har vi mere tid? Jeg ved ikke om jeg er med tid. Vi fortsætter. Vi skal beskrive det der, den figur, der er nedenunder. Og den første figur, det viser både, hvad der er det synlige farvespektrum. Jamen, jeg har jo beskrevet det på en måde, så vi repeterer bare lige. Og det var det der med, hvad der lå inden for 400 til 700, det er den frekvens, det er synligt lys, det er det, man kan se. Det der kommer over, det er infrarødt, altså over 750, og det der er før 400, det er ultraviolet. Yes, så det er det. Vi glemte sgu lige at fortælle om O3 før, så det får jeg lige nu.
Og O3, det er jo solen, og det er ligesom det, der sådan beskytter jorden mod UV-stråler. Ja, vi har jo ozonlaget, som beskytter os, men hvis man lige sådan skulle fortælle en livshistorie, så kunne vi tænke tilbage på 70'erne, måske 60'erne, ja. Jeg ved det ikke lige helt eksakt, men ja, der var der jo den gas, der hed freon, som mange brugte i køleskabe, som simpelthen reagerede med ozon, og derfor lavede huller i ozonlaget, sådan at strålingen den blev værre på jorden, og mennesker kunne gå hen og få noget kræft. Det blev der så sat en hurtig stopper for. Jeg synes, det er screencast. Ja. Og ozonlaget, det gør... ozonlaget, det er ligesom det, der får UV-strålene til at reflektere tilbage ud i rummet. Ja. Og det er derfor, at himlen det bliver blå.